Hej med jer. I dag der vil jeg snakke om dobbeltliv. Den er oversat fra engelsk, hvor den hedder Passing. Den er skrevet af Nella Larsson, som faktisk var halv dansk, halv... Jeg tror, hendes far var fra Karibien. Og den er også oversat som Overgang, hvilket jeg synes er en forfærdelig oversættelse. Så dobbeltliv er meget bedre, selvom at, det ikke er lige så... bogstaveligt i forhold til Passing. Bogen handler helt kort om Irene og Claire, der begge to er, jeg synes de er biracial, men de er i USA, bliver de anset for sorte, fordi der er det, jeg har glemt at tage bladet med, men jeg har faktisk lige læst i historiebladet fra Illustreret Videnskab om Jim Crow-lovene, som var nogle meget racistiske love, der blev implementeret, især i sydstaterne, efter slaveriets ophævelse, og som virkede ret langt op i tiden, og som blandt andet i høj grad gik på raceadskillelse. Og de her Jim Crow-love, som jo forbød sorte at komme visse steder, for eksempel at sidde foran i bussen, de love, de galt altså, hvis du havde en ottendedel eller mere sort blod i årene. Ud fra det er de her altså i den grad sorte. Men de er altså så lyse i huden, at de kan gå for at være hvide. Og det der sker, det er, at de er vokset op i det samme kvarter, og de har kendt hinanden som børn. Jeg kan ikke helt finde ud af, hvor meget de har været venner og sådan noget som børn. Men de har i hvert fald kendt hinanden, og de har kendt hinandens familie og sådan noget. Og den ene af dem, Claire, hun er så på et tidspunkt, har hun valgt, hun har mødt en hvid mand og har valgt simpelthen ikke at fortælle ham, at hun har en sort linje af sit slægtskab. Og så hun lever som hvid, og hun er gift med den her hvide mand, og han er mildest talt ikke glad for sorte mennesker. Og de møder så hinanden, den anden Irene, som så må være hende her, gifter sig med en sort mand, bor i Harlem i New York og sådan nogle ting. De møder så hinanden på et senere tidspunkt, da de er blevet voksne og ikke har set hinanden i 17 år eller et eller andet. Og Claire her, som er hende, der passer, hun vil meget gerne være venner med Irene igen. Ja, jeg læste med min bogklub, og vi diskuterede faktisk en del, hvorfor det var, hun gerne ville være sammen med Irene. Mange siger, at, og det er jo det, hun selv siger, at hun savner den del af sit liv og sådan noget, og det er muligvis også rigtigt, men vi snakkede om, der kunne være flere motiver til det end det. Jeg vil ikke sige, hvad vi kom frem til, også fordi vi ikke kom helt fast frem til noget. Der er jo ikke nogen facitliste af den her type bøger. For det er nemlig en ret litterær bog, det skal man være opmærksom på. Det går ikke super hurtigt. Der er en handling, der er en spændingskurve også, men det går ikke super hurtigt. Det er ikke super likeable characters. Jeg var ret begejstret for, at det er Irene, der fortæller historien, og hun efterhånden som bogen skrider frem, så forandrer ens billede af Irene og det liv, hun lever sig, lige så stille og roligt. Og det samme i virkeligheden med Claire. Men det er især interessant med Irene, fordi det er jo hende, der fortæller den. Så jeg synes, der var nogle rigtig spændende elementer, både omkring det her med race, det her med at falde mellem to stole, og et eller andet sted skulle vælge side, hvis man kan sige det sådan. Og den foregår i 27, så der var jo en helt anden indstilling. Det vil sandsynligvis ikke være lige så svært i dag. Og så synes jeg altså også, der var nogle helt almindelige menneskelige ting i den, som var rigtig, rigtig interessante. Nogle helt menneskepsykologiske ting, der sådan lige så stille og roligt kommer frem. Og så vil jeg ikke sige mere. Den var super velskrevet, synes jeg. Hun havde nogle fantastiske... På et tidspunkt, så sidder hun på en, det er da de mødes første gang, der sidder hun på en restaurant, Irene her, og så ser hun Claire komme sammen med en mand, og hun kan høre, hvad manden siger, men hun kan ikke
Claire, hun snakker ikke lige så højt, så derfor kan hun ikke høre, hvad hun siger over, hvad hun skriver. Den potpourri af lyde, der kommer nede fra gaden. Og jeg kunne rigtig godt lide det der med en potpourri af lyde. Og der er sådan nogle små sprogblomster i den. Det er en rigtig god oversættelse. Der var en anden fra min bogklub, der havde læst den anden version, hvor den hedder Overgang, som er en ældre oversættelse. Og den var altså ikke lige så god. Så hvis I skal læse den på dansk, så vil jeg altså anbefale denne her fra Politikens Hus. Og ellers vil jeg sige, så læs den på engelsk, hvis I er gode til engelsk. Den er altså ikke særlig lang. Det er en kort roman. Og den er, som sagt, den er heller ikke hurtig, den er litterær. Den handler mere om følelser og mennesker, end om et enigt plot. Men jeg kan klart anbefale den. Og jeg kan ikke huske, hvorfor glemmer jeg altid at slå op, hvad jeg har givet bøgerne? Jeg tror ikke, jeg er den 5 stjerner. Men jeg er lidt i tvivl om, det er 4, 75 eller 5. Men for den her videos vedkommende, så ser vi 5 stjerner. Og jeg er helt klar på at læse noget mere af Nella Larsson. Hun har ikke skrevet særlig meget, så jeg overvejer faktisk bare at købe hendes samlede værker på engelsk. Hun har skrevet denne her og en anden kort roman af nogenlunde samme tykkelse. Og så har hun skrevet nogle noveller. Så det er en bog på 600 sider eller sådan noget, der er hendes samlede værker. Eller er det kun 400? Det kan jeg ikke huske. Jeg skriver det. Varm anbefaling til at læse Passing, hvis du ikke allerede har gjort det. Og gerne inden du ser filmen, den er nemlig filmatiseret på Netflix. Det er vores nye tema, er filmatiseret bøger. Jeg kan desværre ikke sige, hvordan filmen er, for jeg har ikke set den endnu. Jeg har nemlig ikke Netflix, så jeg skal lige lave en aftale med min søster om at se den sammen. Hvis I har set filmen, og især hvis I både har set filmen og læst bogen, så må I virkelig gerne fortælle mig nede for, om den var god, og om den er en god... Altså, en film kan godt være god, uden at egentlig være en god udlægning af det boglige forlæg. Fortæl mig, hvor godt de har gjort det, hvis nogen af jer har læst bogen og set filmen. Og hvis bare nogen af jer har læst bogen, så vil jeg også meget gerne bare høre, hvad I synes om bogen. For der var nogen i min bogklub, som synes den var lidt kedelig. Så indtil næste gang, så må I have rigtig god læselyst.